Vi starter nu en mindfulness-øvelse, hvor du fokuserer på dig selv, og du fokuserer på at få dit mindset og din krop fuldstændig afslappet. Du fokuserer på, at alt er godt, at du er til stede, at du bliver båret, og at dit nu er varmt og kærligt, og at du er i et præstationsfrit rum. Øvelsen her varer cirka 20 minutter, og du skal ikke gøre noget selv. Du kan være helt rolig. Jeg guider dig gennem øvelsen, jeg guider dig gennem din vejrtrækning, og jeg guider dig gennem hele din krop. Alt er godt, og du vil få tanker undervejs. Men hver gang der kommer en tanke, og det gør der, det er fuldstændig naturligt, vi tænker hele tiden, så kig på tanken, registrer den, giv slip på den, lad den gå, og vend tilbage til alt er godt. Vi starter nu. Start med at sætte dig på måtten i en behagelig stilling. Gerne i skrædderstilling med hænderne hvilende på knæene, håndfladerne opad, underarmene vender opad. Hold ryggen rank og lige, samtidig med at den er afspændt. Slap af i skuldrene, slap af i nakken, slap af i ansigtet og hele hovedet. Mærk sædet mod underlaget. Lad tyngden komme ned gennem din krop, ned gennem sædet, og mærk kontakten til underlaget. Underlaget, der bærer dig nu. Start med at tage 3 dybe vejrtrækninger. Træk vejret ind, dybt ind, helt ned i maven, og pust ud. Træk vejret dybt ind, helt ned i maven, og pust ud. Sidste gang, træk vejret ind, og pust ud. Forestil dig nu, at du trækker vejret ind gennem det højre næsebor og puster ud, og bagefter venstre næsebor og puster stille og roligt ud. Kom, træk vejret ind gennem højre næsebor. Mærk den kølige luft og pust ud. Træk vejret ind gennem højre næsebor. Mærk den kølige luft og pust ud gennem munden. Træk nu vejret ind gennem begge næsebor og mærk, hvordan du fylder lungerne og maven med varm, behagelig, kærlig luft. Og pust ud. Pust alt, hvad der er tungt og belastende ud. Træk lyset ind gennem næsen. Pust mørket ud gennem munden. Træk lyset ind gennem næsen. Pust mørket ud gennem luften. Og sidste gang, træk lyset ind gennem næsen, dybt ned i maven, og pust mørket ud. Gå tilbage til din almindelige vejrtrækning, og tænk på, at alt er godt. Det eneste du skal lige nu, det er at tænke,
og sige ind i dit hoved, at alt er godt. Der er ikke noget, der kan nå dig. Der er ikke noget, du skal præstere. Du kan slappe fuldstændig af, og alt er godt. Mærk nu dine fødder. Mærk dine fødders kontakt med underlaget. Mærk dine ben og dine lår, dit sæde. Mærk sædets kontakt med underlaget. Mærk din forside. Mærk din ryg, din nakke, din hals, dit hoved, din isse. Træk vejret dybt og slap godt af. Pust ud. Alt er godt. Læg dig nu stille og roligt ned på ryggen, så hele din krop, der hvor kroppen møder underlaget, er i kontakt med underlaget. Underlaget bærer dig. Underlaget er varme. Underlaget tager imod dig. Du skal ingenting. Alt er godt. Hvis du oplever, at en tanke kommer forbi, og det gør den altid, så læg bare mærke til den. Registrer den. Men giv så slip på den, og lad den forlade dig igen, og vend tilbage til din sætning. Alt er godt. Det er helt normalt, at der kommer tanker. Bare lad være opholdt dig ved dem. Lad dem være. Se på dem og lad dem passere. Mærk nu dine fødder. Mærk din hæl og hælens kontakt til underlaget. Mærk dine tæer. Mærk din vrist. Mærk din fodsål. Og mærk en varm kilde springe op mod dine fodsåler. Den varme kilde springer blødt og rullende op mod dine fodsåler. Mærk dine ankler. Mærk undersiden af din ankel. Oversiden af din ankel. Mærk den varme kilde under fodsålerne, der spreder varme helt op i anklerne. Mærk nu dit underben. Mærk din læg, der er i kontakt med underlaget. Din læg spænder helt af, er helt afslappet. Underlaget bærer den. Lægen er varm og afslappet. Mærk forsiden af dit underben, skinnebenet og benet videre op til knæet. Mærk nu dine knæ. Mærk begge dine knæ. Gå ind i dine knæ og mærk varmen og afspændtheden. Mærk undersiden af dine knæ. Mærk dine knæhaser. Mærk, hvordan den varme kilde nu når op fra begge dine fodsåler, gennem begge dine lægge, op til begge dine knæhaser, hvor den ruller varmt og blødt mod dine knæhaser. Gå nu op gennem bagsiden af dine lår. Mærk kontakten til underlaget gennem bagsiden af dine lår.
underlaget, der tager imod dig. Der er varmt, og du kan spænde fuldstændig af mod det. Mærk forsiden af dine lår. Mærk de store lårmuskler, der er med til at bære dig, der gør dig stærk, der støtter dig, og som nu, fordi der ikke er noget du skal, ikke er noget du skal præstere, slapper fuldstændig af. Mærk dine baller. Mærk de store sædemuskler i ballerne. Slap fuldstændig af og giv slip. Mærk dit bækken. Mærk dit underliv. Mærk varmen hele vejen fra bækkenet ind igennem halebenet, frem mod lysken og videre op og ind i dit underliv. Ind bag de store mavemuskler, som nu er bløde og slapper fuldstændig af. De er helt afspændte, dine mavemuskler under navlen, og slapper fuldstændig af. Gå nu videre op i solar plexus og tillad dig at gøre solar plexus fuldstændig blød. Der er ingenting du skal. Der er ingen der kommer nu. Du er bare i din krop, som kan være fuldstændig blød og afslappet i vished om, at du bliver taget imod. Gå ned i din lænd. Slap fuldstændig af i lænden. Mærk der, hvor din lænd er i kontakt med underlaget. Hele lænden vil ikke være i kontakt med underlaget, og det er helt naturligt og helt okay. Mærk der, hvor kontakten er. Gå nu op igennem din ryg, begge sider af din ryg, din nedre ryg, din øvre ryg, op til skulderbladene. Mærk kontakten i området omkring skulderbladene mod underlaget, og slap fuldstændig af i den nedre, den mellemste og den øvre ryg. Gå ud i dine skuldre. Mærk skuldrene. Mærk, at de er varme og afslappede. Bagsiden af dine skuldre møder underlaget, og den varme kilde fra før springer nu inde i rundingen i dine skuldre og varmer hele dit skulderled op. Mærk dine arme, mærk undersiden af overarmene, der møder underlaget. Mærk undersiden af underarmene, der møder underlaget. Mærk forsiden af dine arme, overarmene, underarmene. Hænderne, lad hænderne være helt bløde og afslappede, og tag nu imod den varme kilde, der springer i dine håndflader. Alt er godt, alt er lys, alt er varme, alt er nærvær og kontakt til underlaget, der bærer dig. Gå nu igen op gennem dine arme og dine skuldre,
De muskler, der fører fra dine skuldre og op til halsen og nakken, og mærk, at det område bliver helt blødt, helt afspændt og helt afslappet. Du skal ikke præstere, du skal ikke bære, du skal bare være. Mærk bagsiden af dit hoved, bagsiden, der møder underlaget. Mærk din isse. Mærk dit ansigt og slap helt af i ansigtet. Forestil dig, at der bliver sat en magnet midt på din pande, der er forbundet med et lod, der trækker ned på begge sider af dit ansigt, ned forbi ørerne og lander i munden. Mærk, hvordan det trækker blidt i din pande, så din pande bliver fuldstændig afspændt. Mærk, hvordan du trækker vejret gennem mund og næse. Gå ned i dine kæber. Lad munden være åben. Lad kæberne være fuldstændig afspændte. Lad hagen falde lidt mod brystet. Og slap fuldstændig af. Mærk nu varmen gennem hele din krop. Fra dine fødder, gennem dine ankler, dine ben, dine lår, dit bækken, din mave, din ryg, solar plexus, dit bryst, din brystkasse, der udvider sig og sænker sig i takt med vejrtrækningen, som sker helt af sig selv. Mærk dine arme, dine skuldre, din afspændte nakke og hals, dit baghoved, der hviler mod underlaget, dit ansigt, hvor panden er fuldstændig afslappet og udglattet, din kæbe, der er slap, din hage, der falder mod brystet, dine varme hænder, dine varme arme og varme skuldre og skulderblade. Kom nu tilbage til en helt normal vejrtrækning. Alt er godt. Du er rigtig. Du gør alt det rigtige. Du mærker lys. Du mærker kærlighed. Alt er ligesom det skal være. Du er ligesom du skal være. Alt er godt. Du er lys. Du er kærlighed. Du er unik som lige netop dig. Du hviler i lige netop dig og din helt unikke krop. Begynd at bevæge hænder og tæer, ben og arme igen. Bevæg din lænd lidt, dine skuldre, og åbn øjnene. Fornem rummet. Fornem din afspændthed. Alt er godt, og du kan nu stille og roligt gøre dig klar til at møde verden. Møde verden afslappet, stærk, fuld af kraft, lys og glæde. Åbn dine øjne. Mød verden. Bliv i dig selv. Nyd dig selv. Vær dig selv.
Kom stille og roligt op og sidde. Stille og roligt. Der er ikke noget, der haster. Sæt dig igen i skrædderstilling. Med sædet plantet roligt i gulvet og dit underlag. Træk vejret dybt ind. Pust ud igen. Træk vejret dybt ind. Pust ud igen. Træk vejret dybt ind. Pust ud. Alt er godt. Og tak for i dag. Tak for en rolig morgen. Tak for en rolig start. Tak dig selv for at være startet dagen med mindfulness og afspænding. Namaste. Alt er godt, og du kan nu stille og roligt gøre dig klar til at møde verden. Møde verden afslappet, stærk, fuld af kraft, lys og glæde. Åbn dine øjne. Mød verden. Bliv i dig selv. Nyd dig selv. Vær dig selv. Kom stille og roligt op og sidde. Stille og roligt. Der er ikke noget, der haster. Sæt dig igen i skrædderstilling. Med sædet plantet roligt i gulvet og dit underlag. Træk vejret dybt ind. Pust ud igen. Træk vejret dybt ind. Pust ud igen. Træk vejret dybt ind. Pust ud. Alt er godt, og tak for i dag. Tak for en rolig morgen. Tak for en rolig start. Tak dig selv for at være startet dagen med mindfulness og afspænding. Namaste.